typisk situation er, i går for eksempel, hvor vi havde gudstjeneste, at der så er en, der kommer fra et asylcenter og siger, hej Niels, i dag har jeg Hassan med, og han ønsker at blive kristen. Og hvor jeg så vil sige, jamen, velkommen Hassan, det er en stor ting, du overvejer der, og du er meget velkommen til at komme her i kirken, og vi kan have nogle samtaler. Men et egentligt dåbsoplæringsforløb, det begynder først om et halvt år, når du ligesom har haft tid til at fornemme lugten i bageriet, og få en fornemmelse af, hvad kristentro egentlig går ud på. Vi skal give os god tid til de her processer, men vi skal ikke bare gå ud af dem. Jeg anerkender, at vi har behov for et flygtningenævn, som forholder sig til, hvad skal man sige, trusselsrisikoen, og dermed også til gyldigheden af den konvertering, der er sket. Men jeg ser det ikke som en opgave som præst, ligesom at gå ind og sådan, prøve at få afdækket, hvad der foregår på grunden af et menneskes hjerte. Det kan jeg ikke. Når det er sagt, så vil jeg så også tilføje, at det er meget sjældent, at jeg har oplevet tilfælde, hvor den mistanke har været der, at der er tale om bedrageri her. Det er meget ofte processer, der er komplekse, men meget sjældent processer, hvor jeg sidder tilbage med en følelse af at være blevet snydt. Radio 24/7. Den originale taleradio.